Der er edderperk med meget sne. Vent lige lidt. Jeg skal lige have en kvalificeret udtalelse fra Johnny. Hvad så? Nu er du på. Jamen, der er så meget sne, så man ligefrem kan lukke den. Okay, det var ny. Hvad siger du, Ivan? Har du også noget klogt? Eller har du heller ikke noget klogt at sige? Nej, jeg har heller ikke noget klogt at sige. Det lyder fornuftigt. Det er lidt overskyet, må vi sige. Ja, det er smukt. Dernede i. Har du prøvet det? Har du prøvet det, Ivan? Nej. Har du prøvet det? Ja, så vil godt se det, hvis det er. Jeg er ikke med på den der. Nå, nej. Ja. Skal du ikke have den der fucking kran med der? Nej. Nu har du sagt, den er der jo. Ja, det er jo ganske smukt. Så er vi ved at være nede i midten af Spindle, og det er Silver Rock. Det er jo der, vi har været lidt inde og hørt lidt musik. Så er hans kammerater, så er en nordmand. Fra Norge. Norsk. En kvinde nordmand. Jeg kan filme. Du ser meget ud. Og kæft, I skal være 3-4 damer, så nej. Ja. Hvad så, Ivan? Er det godt? Ja. Og det er den anden med... Der kom lige en lavine der. Hvor du glemte hende den anden? Ja, hun kommer lige om det. Så, der var den. Var der mere? Var der mere? På skien. Det var ellers meget fint, det der, hvor du filmede på skitog. Ah, det var farligt. Det er så, ja. Det er svært. Ja. Du fik ikke Johnnys fald med? Styrt mig, Og desværre. styrken i stedet for. Han er virkelig nogle gode skæg. Jeg synes, jeg er lidt mere afslappet her, end sidst vi var på færgen her. Kan det være rigtigt? Stemningen højere der. Ja. Fejler det ikke noget nu? Ah, det er godt. Det er godt. Bare lidt slappe i koderne. Ja. Drenge der. Og Så har vi den gamle revisor igen der. ja, jeg synes, jeg er lidt mere stille i dag, end I var sidst vi var her. Dagen er jo også lige startet, fordi Åh. vi er jo lige vågne. Ja, Jeg er ved at være klar. så er I ved at være Det der. der bord ved siden af, de ryger som skorsten. Så vi har prøvet at råbe lidt op. Jeg tror ikke, de kommer her fra landet. Det vil jeg tro. Det vil jeg tro. Ja. Godmorgen, Preben. Godmorgen, lille ven. Godmorgen. Torben, en år af træning. Ja, det er der på tirsdag. Hvad tid? 19. Okay. Måske 19.15. Det er ikke noget med for at vide senere. Ja, men det er kl. 19, men så er der noget med nogle lilleputter eller noget, der spiller derude måske. Det ved vi ikke rigtigt. Hej Jesper. Dag, Torben. Du er stille og rolig af. Venter det over? Hvem er det? Er det ham der? Ikke på det her tidspunkt, Torben. Jo. Hvad siger du? Hvad var navnet? Jamlap. For helvede. Sprog for den her tur, kan jeg føle jer. Ja, det tror jeg på.